Knud har fået sit malium. Og det hjælper godt på hoftedyspasien, skulle jeg hilse at sige, far. Og Knud, nogle gange føler han sig som en hund, men det vil vi ikke komme ind på. Vi sad faktisk og snakkede herude om, hvad vi skulle lave i, her i anden sæt. Og jeg havde lyst til at spille et gammelt kontinummer, der hedder Sande Ulen og Natteren. Og så siger Knud så til mig, pas nu på, du ikke springer over, hvad gær er lavest. Hvor jeg så siger til ham, hvor i helvede skulle man ellers springe over? Alt andet har ingen mening. Det ville være fuldstændig vanvittigt at finde det højeste punkt og springe over et eller andet sted. Hvad er det, vi går og bilder hinanden ind? Så jeg kan godt forstå, at man ikke skal flyve højere end vingerne bærer. Det er der noget klogskab i. Et eller andet sted. Nå, men i hvert fald, Knud fik sin vilje. Lad os prøve at se, hvordan det går, Knud. Ja. No.